Jeg hedder Avin Khalil, og jeg går her på Nærum Gymnasium i 2G og studerer bioteknologi og matematik. Ja, jeg hedder Christoffer Kosave Larsen. Jeg går på Nærum Gymnasium i 2G, og jeg har matematik og fysik og kemi som hovedfag. Ja, en af grundene til, at jeg har valgt tysk, det er for det første, at jeg har rejst en del i Tyskland, og derfor kunne tysk være et meget godt sprog at kunne, så man kunne snakke med folk dernede, fordi min erfaring er, at engelsk ikke, det er de ikke så gode til, som vi måske er i Danmark. Jeg kan mærke, at det er en fordel at kunne tysk i Tyskland, da vi var derovre, fordi der var meget få, der kunne engelsk sådan rigtig godt, ligesom vi kan her i Danmark. Der kan jeg godt mærke, at det var måske en fordel, at man lige kunne spørge på tysk, og så få et svar på tysk, som man egentlig forstod. Jeg kan huske, sidste år var vi i Lübeck med klassen, og der havde vi så fået nogle opgaver af vores tysklærer, og så skulle vi finde en statue af et eller andet. Jeg tror, det var en dværg. Og så vidste vi ikke helt, hvor den var, og vi blev ved med at lede. Men til sidst endte med, at vi spurgte en tysker, og han kunne ikke helt svare på engelsk. Det var ligesom meget rart, at vi så forstod tysk, så kunne han jo bare svare os på tysk. Nu var det jo heller ikke sådan en livsvigtig situation eller noget, men det var jo meget rart, at man lige kunne få svaret på den måde. Og ofte så tror folk jo, at engelsk er det eneste, der ligesom er vigtigt at kunne, fordi det kan alle jo. Men det kunne jeg tydeligt mærke, at det var ikke helt sandt i Tyskland. Ja, jeg synes, at det er vigtigt at lære tysk, når vi bor i Danmark, fordi at Danmark er et rimelig lille land. Der er ca. 5,5 millioner indbyggere sammenlignet med vores nabo, en af vores naboer, som så er Tyskland, med 80 millioner indbyggere. Som vi også snakkede om før, jamen, så er engelsk, det er ikke deres hovedsprog. Så det er en fordel at kunne tysk, synes jeg, når vi bor ved siden af sådan et stort land med så mange tyskere. Jamen, jeg vil rigtig gerne læse medicin efter gymnasiet, så det håber jeg kommer til. Og jeg vil også bare rigtig gerne komme ud og rejse. Og jeg har jo det her lidt specielle forhold til Tyskland, så jeg vil også rigtig gerne være der noget mere. Jeg har kun været der et par gange. Så vil jeg gerne få trænet mit tysk op, fordi jeg lærte det jo netop ved at se tegnefilm. Så jeg har ikke haft muligheden for at tale med folk, men kun lyttet og så lært det på den måde. Ja, jeg kunne godt tænke mig at læse et eller andet med kemi. Jeg tænkte over noget som farmaci. Og her kunne tysk også være brugbart, fordi Tyskland har en rimelig stor kemisk industri, hvor man så måske kunne komme ned og arbejde. Jeg har været på udveksling en gang i Tyskland i 2 uger, hvor jeg synes, at skolesystemet var meget anderledes i Tyskland. Der var meget større distance mellem lærer og elev i forhold til, hvad man ser i Danmark. Hvilket gjorde et vist indtryk på mig, at eleverne nærmest sang morgensang for lærerne, når hun kom ind i klasselokalet i forhold til her i Danmark, hvor vi sidder og snakker i timen og måske er mindre høflige. Jeg bruger nogle gange nettet, den tyske Wikipedia, i forbindelse med kemi, fordi det er ikke altid, at den engelske Wikipedia er så fyldestgørende angående kemi, som den tyske kan være, fordi Tyskland har den her gamle tradition med kemi. Nogle gange så bruger jeg tyske hjemmesider i stedet for danske, fordi der er ikke helt så mange informationer på dansk som på tysk. Sjovt nok, fordi dansk ikke er så stort et sprog. Altså noget, jeg synes var virkelig fedt ved Berlin, det var størrelsen. København er stort, men Berlin, det var jo ligesom, der var også ikke ord for, hvor stort det var. Det var ikke et sted, jeg ville bo, men det var fedt at besøge. Og der var så meget offentlig transport, og man kunne bare mærke, der var også større variation i, hvordan folk de ligesom så ud. Jeg kunne især godt lide området Prenzlauer Berg, der havde en masse caféer og asiatiske restauranter, og rigtig godt lide asiatisk mad. Samtidig med, at der var mange andre unge, og der var lidt et rigt kulturliv i den bydel, hvilket jeg fandt meget fascinerende.